Hvor mange år har du, eller har bandet eksisteret? Jamen, vi startede jo Candice tilbage i 1989. Jeg havde det første job helt nok den 4. januar til det her berømte Enkebal, der var oppe i Thisted, som min far spillede til mange år også. Så derfra så er det gået rigtig stærkt. Vi har spillet mange forskellige steder og mange forskellige jobs. Og spiller nu på 24 år, og om halvandet år, der kan vi så fejre vores 25-års jubilæum. Glæder jeg mig til så give koncert igen, gør? Jeg regner med i forbindelse med vores 25-års jubilæum, at vi så laver et nyt show, som vi har gjort tidligere. Hvad synes I om at komme her på Sølund Festivalen og optræde år efter år? Jamen, det er lidt dejligt at komme på Sølund Festivalen her, fordi der er jo masser af glade mennesker, og som rent spontant viser deres glæde for musikken, ikke? Og det kan jo alle sangene uden alle teksterne uden af, så det er, og når man spørger noget, så giver det brøl hele vejen ned gennem pladsen, så det er jo fantastisk. Og det er også derfor, selvfølgelig, vi kommer ofte, fordi vi kan lide at spille, og fordi vi synes, det er dejligt. Ja. Hvad synes I er hyggeligst her på Sølund Festivalen? Jamen, det er jo hyggeligt at stå på en stor scene derude, hvor man mærker den der glæde og den der spontanitet, der er nede fra publikummerne af. Så er det også dejligt at surfe lidt rundt herude backstage og møde en masse kollegaer og venner, som man jo kun møder en gang imellem. Fordi vi har hver ser vores job, vi passer sådan, og vi spiller hver forskellige steder. Så det er jo også lækkert. Ja. Springer lige det næste spørgsmål over og kommer til næste. Hvad har været jeres største oplevelse her i år? Det har været, at jeg har fået en lille dreng. Det er min største oplevelse i hvert fald. Men som band, der har det jo nok været... Ja, altså, vi har jo... Sidste år spillede vi inde i Parken. Det var en stor oplevelse at få lov til at spille på det der Top Charlie. Og hvad hedder det... Ja, så vi har spillet i Australien. Vi har spillet i Hollywood faktisk, i USA. Vi har spillet på Grønland, Færøerne, Norge og Sverige mange gange, Finland. Vi har haft mange fantastiske oplevelser i vores orkester, fået rigtig mange guld- og platinplader, og vi har fået flere music awards og sådan noget, så der har været mange højdepunkter i vores karriere. Hvor mange uger er I ude og spille om året? Jamen, vi spiller jo sådan set hele tiden. Vi spiller vores tur, den er simpelthen starter i januar og kører til januar igen. Ja. Så holder vi lidt ferie indimellem. Vi har begyndt at holde 3 ugers sommerferie. Og så holder vi en uges efterårsferie og en uges vinterferie. Og det gør vi selvfølgelig, fordi at vi har jo børn alle sammen, der går i skole og sådan. Så vi holder lidt ferie indimellem også. Hvordan har I med at skulle optræde for mennesker med handicap? Jamen, det er jo dejligt, og det er også derfor, vi kommer over efter år. Altså, som jeg sagde for lidt siden også, med den her glæde, der vil vise ned på pladsen. Så, og jeg er ikke den der type, der er berøringsangst. Jeg tror, jeg når at kramme næsten alle sammen ned på pladsen herinde, inden at vi forlader pladsen igen. Så jeg synes, det er dejligt at komme, og det er også derfor, at vi gør det år efter år. Hvordan tager jeres familie det med, at I ikke er hjemme så mange uger om året? Jamen, det er jo en livsstil, og det er altså, vi kører altid hjem, når vi har spillet et job, så kører vi altid hjem til vores familie, uanset hvad. Så altså, det er jo ikke værre, end hvis du nu var kaptajn på et skib og skulle sejle i 3 måneder ad gangen, eller arbejde på et bordplatform, eller være langtidschauffør, eller noget andet, ikke? Altså, vi kommer trods alt hjem stort set hver dag. Det kan være, at vi har 2 eller 3 job på Sjælland, og så lige er væk i 3 dage, men så er vi hjemme igen. Og, altså, det er lidt speciel livsstil, for det er jo altid meget weekend, og mange andre folk, de er fri. Så man skal ligesom sørge for også at huske ens venner og huske ens familie, og sørge for at få dem inviteret på andre dage i stedet for. Tak for interviewet. Selv tak.